Martin, hej. Så er du nok igen. Jeg har lige nogle lektier, jeg skal oplyse. Skal vi ikke? Nej, jeg ved ikke. Kom nu. Kom ellers for sådan en tur, som en kæreste behøver. Jeg ved sgu ikke rigtigt. Kom så. Okay. Jeg er lidt, jeg spiller jo bare lidt sådan lidt hister her, you know, altså sådan lidt. Så hvad laver jeg, hva'? Lad være, lad være. Det virker igen. Ja, det. Hvad sker der? Har du egentlig hørt om den nye supervirus? Nej, ikke rigtigt, men jeg har hørt det med, at man skulle ødelægge alt på computeren. Ikke engang genstandningen skulle virke. Altså, intet virker. En kortslutning skulle måske virke. En genstandning, som normalt det virker. Hey, hvad sagde I lige? Lad os nu bare være. Nej. Hvad sagde I lige om en virus? Hvorfor er du nu interesseret i det? Jamen, tror du, at mennesker kan få den virus? Hvad sagde du? Jeg tror, jeg har fået en virus fra computeren. Alt omkring mig går i stykker. Jeg tror bare, du er heldig, altså.
Du er bare lidt overtroet. Nej, Cecil, alt går i stykker. Også selvom jeg kunne hjælpe dig, så vil jeg ikke gøre det. Kom, du bliver nødt til at prøve. Jeg kan ikke leve på den her måde. Nej, du har været sådan en svin mod mig. Jeg vil hjælpe dig. Kom nu, please. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Nej. Kom nu. Okay så. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Men så skal du også hjælpe mig. Ja, selvfølgelig. Jeg lover ikke, at jeg kan gøre det. Tak. Okay, lad os komme i gang. Er du sikker på, at det virker? Nej, men det er vores eneste chance. Nå, okay, så er jeg klar. Godt. Det er overstået. Ja, det burde. Kan du mærke det? Nej, ikke rigtigt. Prøv at give det lidt tid. Prøv at tage den her. Det virkede. Det virkede virkelig. Tak. Hvad skal jeg gøre nu, dreng? Det er helt i orden. Det er helt i orden. Det var faktisk heller ikke så færdigt. Det er min løbens over. Lad os tage det. Det må være. Ja, derovre. Satan er det her! Fuldstændig sindssygt! Hvad? Er du sammen nørd, mand? Satan er det her, mand! Jeg vidste, du er en fucking nørd! Lad være. Vi har fucking ikke væk, mand! Hold nu fucking bare væk fra mig, mand! Morgen. Er der Counter-Strike med? Hvorfor smiler du? Kan du virkelig ikke se det? Hvad? Jeg gav dig den virus. Jeg sørgede for, at du aldrig mere vil mobbe mig igen. Jeg sørgede for, at du bliver syg. Den perfekte hævn. Antivirusen, du kan redde mig. Jeg udskød den, simpelthen. Der findes ingen antivirus.